Så er vi ved at være der, og husk nu, ingen navne. Må jeg få reglen? Ingen reklame i Danmarks fremsyn. Rigtigt! Så går vi i luften. Vi har i dag kørt reportagevogn ud til en meget smuk gammel købmandsgård på Christianshavn. Det er en meget kendt gammel gård. Det er det. I disse smukke omgivelser har et verdenskendt dansk firma siden 1818 fremstillet Very cheering, cherry. Kirsebærne er plukket og presset, helt på disse store lagerfade. Dette fad er... det er det faktisk. Og så... Saften. Saften bliver så ført hen et andet sted. Very cheering, cherry hearing, cherry. Hej med etiketterne! Vi har nu forhåbentlig givet dem et indtryk af denne... gamle velsmagende købmandsgård. Smagfulde købmandsgård. Very cheering, cherry herring, cherry brandy good and true. Very cheering. Ja, så er vi færdige. Det klarede vi flot, hva'? Ja, der er ingen, der aner, hvor vi har været. Very cheering, cherry.